Hvis jeg taber til Lyngby, så er jeg godt nok den dårligste i verden. Med en af de bedste hold i verden. I hvert fald et godt hold. Lad mig sige det sådan. Det må ikke ske det der. Gud. Det var tæt på. Det synes jeg. Det var fandme egentlig tæt på. Skal vi lige tage et langskud? Tæt på var det ikke, men langt var det heller ikke. Nej. Hvis han lige havde lavet det største drop nogensinde, ikke? For det er så. Ikke til dig af mit navn, det er bare et eller andet fandt på. Hvordan? Nej, hvor er det sygt. Det er faktisk en god redning, det der. Nej, hvordan? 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 Nej, det er ondt, det der. Det er alt for ondt, det der. Det er ondt, det der. Skal lige lave det sygeste skil. Hallo. Godt. Mbappé. Går du væk. Saka til. Det er altid noget at prøve. Det er altid noget at prøve. Tæt på. Til hvis det nu havde været Mbappé, så havde det vel nok været lidt hårdere, og så havde det nok havde en større chance. Mbappé han. Det var godt lavet Bernardo Silva. Bernardo! Godt lavet. Det er noget. Kæmpe. Hvis I vil spille med det Golden i Fortnite, så skal I nok bare søge på Mikkel -goat. En redning. Godt forsvar. Så er der kontra. Mbappé, den når du. Okay. Mbappé, han er verdens hurtigste mand. Ja, den er i hvert fald uden der. Saka for helvede. Jeg ved godt, jeg lige snakkede lidt underligt der, men altså, det skal I ikke tage jer i. Det er bare sådan en ting, jeg gør med det nogle gange. Nej, det må ikke ske. God redning. Nej, hvad fanden. Hvad jeg siger, det er fandme ikke en god redning, det der. Så har han forløber. Skal jeg lige køre ham, den målmand? Hallo? Der er ikke frispark, men det var fandme tæt på, at jeg kørte om for hårdt. Skal vi lige tage det langeste skud nogensinde, mand? Det er faktisk tæt på. Shabadubadu.
Hjælp! Ned forsvaret, hjælp! Den har korsvar. Det ligger til den. Det er ondt det der. Ej, det er ondt det der. Skidt på. Hvad sagde jeg lige der? Nok første gang jeg har sagt det, eller noget. Nå, det taler vi ikke om mere. Nu handler det bare om spillet. Nu handler det om at vinde, lad mig sige så. Godt lavet, Eske. Det er god aflevering, det der. Det er fandme mig oppe i skolen. God aflevering op til Saka til en eller anden random, jeg bare har købt, men altså, det er fandme også mig i Fortnite, det der jeg køber. Jeg spørger bare random spillere, men altså. Og forresten, mit navn i Fortnite, det er OSS-40, hvis nu I skulle være i tvivl. Det er I nok, men altså. Og Oliver B, hvis du ser den her, ikke, så skal du fandme ikke slette mig engang til, det gider ikke af. Og jeg hedder faktisk også Oliver, så det bliver nemt. Ja. Så er der kontra. Her skal det. Ja, det er godt forsvar det der. Hjælp. Shabadubadu, shabadubadu, ay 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 ay, shabadubadu, shabadubadu, ay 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 ay. Shabadubadu, shabadubadu, ay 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 ay. Gritty. Alt for nemt. Bare alt for nemt, det der. Nu har jeg en vennegård. Han hedder Eske. En PlayStation Network vennegård. Han er så underlig. Jamen altså Eske, hvis du ser den her, ikke? Der vi var inde og se Vejle og Vendsyssel. Det der ansigt der inde på kameraet, ikke? Hold kæft, hvor så det dumt ud. Men han er god ven. Han er god dreng. Nej, det er dårligt. Og tæt på. Men så alligevel ikke. Øj, den er god! Lidt mere power. Så havde vi lige lavet Benjamin Pavard mod Argentina i... der har de spillet i Rusland i World Cup. Au. Så nu laver vi lige et kongemål. Nej, den skulle have været inde, den der, det synes jeg. Ej, det er rigtig fortjent, hvis den havde været der. Nej. Det er ikke så godt, det der. Så er jeg bare pisse, så er det fuld pres. Nej, hvor er det ringe, det der. Nå, nu må jeg kun lave saksespark. Eller sådan noget. Ikke normalt skud. Eller hætter. Jo, hætter, det må jeg gerne, det er fint. Hætter, det er fint. Nej, hvor pimand. Nej, Mbappé. Altså, kom nu lidt, jo. Så